Meryem? Aynen. Er det ikke sjældent, man får hindbær? Jo. Så han også. Det ved jeg sgu ikke. Jeg er egentlig også ret ligeglad med ham der. Hey. Ved du godt, hvor vanvittigt forelsket er i dig? Ved du godt det? Ja. Kom. Gemme os her. Det kan vi vel godt. Kan vi gemme os her for altid? Det ved jeg ikke. Måske. Vi kan prøve. Elsker du mig? Det er ligegyldigt. Elsker du mig? Nej. Kan du huske det her? Ja. Hvordan vi bare bliver liggende under dynen hele dagen. Og kun stå op for at hente noget mad. Du fortalte mig ting, som du aldrig har fortalt til nogen andre før. Og jeg prøvede også at få dig til at fortælle en masse ting. Men du gad ikke. Du gad kun at knalde. Røg smøger. Vi knaldede godt nok en hel del den dag. Og du fortalte mig, at jeg var den bedste, du nogensinde havde været sammen med. Jeg vidste godt, du løg. Det gjorde ikke noget. For det var lige præcis det, jeg vidste, jeg elskede dig. Elskede du mig allerede der? Ja. Elskede du ikke mig? Jeg ved dig ikke mere. Hvorfor siger du det? Fordi det er sandt. Er hun mere
smuk end mig. Det ved jeg ikke. Er hun mere spændende? Ja. Så det eneste, det handler om, det er, at hun er ny. Ja, det er det vel. Og du regner bare med at kunne fortsætte sådan? Hvordan? Med at blive forelsket. Igen og igen og igen. Nej, jeg er bare nødt til at komme videre. Du må ikke forlade mig. Det bliver jeg nødt til. Ellers forlader jeg dig bare igen senere. Undskyld mig, Esben. Ja? Det er jeg kommet til dig.